Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. Skal vi starte? Jeg tjekke den skiftskærm, for jeg har jo kun... Kør noget pilgrim. Skal vi bare prøve at starte op? Ja, Det synes jeg. Og I har samme masker, så det burde være nemt. Okay. Vi prøver. 100% pilgrim. Ja, ham der har vi hørt på et par gange. Yes. Dukker op flere gange. Hvad så? Hej. Kan du pisse? Har du en lomme? Kan du høre mig? Ja. Okay, men du skal ikke pisse min lomme. Nå. Hvorfor spørger du så? Vi har også ting herhen. Det er godt, I har nogle ting. Sådan der. Det har du da også. Hvorhen? Der er en lanterne. Ja. Så skal vi... Havde vi kun de Nej, her vi behøver ikke gemme. Vi har jo gemt dengang, så nu skal vi faktisk bare videre. Vi skal passe på det der åndssvage monster der. Ja, hvor er det henne? Prøv, Smokey, har du en fakkel? Ja. Nej, jeg har ikke en fakkel, jeg har kun sådan her lanterne. Nå, du kan få den her. Så køber jeg bare den. Der kan lak. Vi har da ingen penge. Vi hører dem den her vej på. Hvor blev vi af? Nå, der. Går I og gemmer jer? Hej. Jeg kan ikke se jer. Vi Hej. var der Hej. hos dig. Ja, det kunne jeg se. Se. Der er vi. Rock. Nå, skal vi komme videre? Yes. Okay. Er det ikke den her vej, eller? Jo. Vi skal ud til vores Ferrari herude. Ja, 100%. Nå, det er fordi det er helt omvendt. Det er modsat side, vi starter på åbenbart. Vi har en dør igen. Kan I ikke huske i sidste afsnit, der mistede vi døren? Ja, det var fordi vi snakkede. Nej, det var Smokey, der snakkede. Det var ikke mig. Nå har for ikke snakket. delen. Det er Smokey. Kan jeg skrive frit her? Åh, nej. Er der noget efter os? Nu er der ikke mere gas på. Det ved jeg ikke om det er. Nej, hvad jeg kan der er se. ingenting. Sig nu, vi lige kan nå derhen, hvor vi skal hen. Vi skal bare lige derhen, hvor vi skal hen. Jeg skal ikke bruge min lampeolie. Jeg skubber. Okay. Super bare. Jeg er godt i gang med at skubbe her. Skub for saten. Ja, vi skal have en Det går hjælper for mere. langsomt. Hallo, vi skal have en hjælper mere. Så skal lade døren skubbe. Der Der er et monster efter mig. Ej, der kommer ikke nogen. Skub. Nej, over i den anden side. Ja, sådan her. Yes, så går det hurtigere. Nu er den ved at rykke hjulespænd, kan jeg fornemme. Skal vi tjekke, det ligner faktisk hurtigt ud. Vi kigger på den gang. Vi er ved et nyt sted nu. Der er da ikke kommet noget tekst endnu. Nej. Vi er ved et nyt sted, der er ikke stået nogen steder. Jeg- Ja, okay, der er ikke. Jeg tror lige, vi skal op på 6 først. Ja, næsten. Ja, monster kommer. Hvordan slipper jeg? Åh, shit. Mig væk. Jeg render med. Ja, det var godt en god idé. Monster, der gør. Den følger efter os herhen, jeg siger det bare. Den er Åh, lige bagved. shit. Åh, Oh fuck! Den var virkelig tæt på. Sådan der. Vi er væk. Vi skal bare ind og finde en masse ting. Ja, der er allerede en bil, det var hurtigt. fuck, den gik hurtigt, den dims. Ja. Fanden monster, mand. Åh, den åbner sig selv. Ja, der er automatisk dør her. Der er sensor et eller andet sted. Ja, der går jeg ikke ind. Hvad er der herovre? Der er en mur. Nå, jamen jeg går ind der Vi vej. skal da ind og finde... Vi bliver nødt til at skaffe nogle ting. Det er så sad Jeg loyal. tror, vi skal lade være med at jogge på den der. Jeg tror, du har ret. Ja, det er bare sådan en lille gæt, jeg havde. Oh. Ja, tak. Det er så sad loyal. Ej, hvor er det nøje.
Hvor er det nøjeren? Der er de der bier. Jeg hader bier. Lad os lukke derind til. Hallo du. Hallo du. Hvad skete der? Holy moly. Holy moly. Py, der skete ikke noget. Holy moly. Der skete ikke også noget. Der ligger en lanterne her. Jeg tager lige hans fakkel med. Er Jesper død? Ja, han er. Ej. Ej, hvor det derovre, det er bare nøjeren. Jeg har nøjeren på. Hvad er det? Det vidste I godt det. Sådan pænt meget. Hvad har du samlet op, Smokey? Jeg kan ikke finde noget at samle op. Altså, bare fordi han står og kigger på mig, så skal man ikke gå den vej, vel? Nej. Så går jeg over og lukker døren. Ej, den er hyggelig, den der. Smokey, der er jo nogle ting her. Ah! Fang den! Du har taget min dims. Kan du komme med den? Det var også brændt. Nå. Ved du hvad? Et bifald til jer. Et rigtig godt bifald til jer. Det synes jeg synes det var virkelig, det var smukt. Ja, Yeah. alle sammen. Shit, vi klarede det der godt. Ej, men oh my god. Det er da min Nå. offer. Det er nødt til at være, det var med min dårlige start. Ja. Helt ærligt. Man kunne ikke høre dig, hvis du sagde noget, mens du siger det bare lige. Ja. Jeg sagde bare, at jeg skulle have fat den lille, eller vi skulle have fat den lille gnom. What the? Der er en fakkel i overskud her. Ja, Det er tak. smukkest. Værsgo. Jeg går hen og køber en ny. Ja. Hvorfor? Hvad? Chilener. Jeg har selv set det. Det er en V16 eller sådan noget, den her Ferrari her. Jeg starter med at skubbe nu. Så kommer de. Det der tårn. Kan du der tårn? Hvor er der en tårn? Så holder jeg øje med monster. Jamen der kan man ikke, der er ikke dør. Vi sparer brændstof. Vi har ingen brændstof at gøre med. Vi skubber. Så hvis der kommer monster, så kan vi køre. Så ind, Smokey, du sætter den ikke til at køre, fordi vi skubber den indtil monster kommer. Okay. Det prøver vi. Jeg holder øje med monster. Så skal jeg vel løbe over og starte den, når monster kommer. Hvad siger du? Ja, så skynder jeg bare op, og så starter jeg den. Ja, lige præcis. Og det kommer lige pludselig, hvor nu skubber vi. Se hvor lang tid vi skal spare brændstof nu. Men du fandt en derinde, Smokey, var det ikke dig? Der var hen efter en brændstof. Det er sådan noget krystalværk et eller andet. Men spøgelset løb med det, så prøvede jeg at løbe efter spøgelset, så dræbte spøgelset mig. Nej, du blev taget i en snublefælde.
Nå for fanden. Ja, den der klinge der flyver ud af Det væggen. kan godt være, det er en krystal-ting. Ja, det var den der krystalting, der vi skulle have. Der er ingen monster at se nu. Nej, Har jeg tændt min... Nej, jeg har ikke tændt lygter. Nej, hvis jeg holder, så er det øje. Holder du i øjet? Hvorfor holder du i øjet? Ja. Ja, det er godt, du kan se, fordi jeg kan ikke se ret langt frem her. Måske skulle jeg lige gå ind og skrue lidt op på lyden her, fordi... Monster kommer, monster kommer! Monster kommer! Det kommer! Det kommer! Løb! Kom! Raven! Har vi nået det? Ja. Nogen af os. Ej, Jesper kommer også. Jeg tror på ham. Ja, på et tidspunkt. Jeg tror på ham. Vi står her og venter på ham. Ja. Der rendte et spøgelse forbi mig. Gør du det? Nej, det er din skygge, jeg kan se. Ej. Jesper. Nej, jeg tror ikke, han er med os. Åh nej. Han er nok fanget derude i vognen. Tror du? Ja. Men nu ved jeg, hvor vi skal hente den der ting Så der. går vi og kigger. Skal jeg gå ud og kigge? Ja. Så dør jeg også bare. Ej, bare... Jamen, Ja, så- bare du her. Kom, vi kan... Hvad var det for en dør, vi gik ind af? Det var den her. Okay. Og pas nu på den der snublefelt. Hvad er det? Ej, slå vi dig jo et hoved. Ad. Nå? Nøjer, ånd, Hvad for noget? dig. Jeg kunne bare høre, der var nogen bagved mig. Vi skal brænde bikuben. Sådan. Åh, shit. Løb! Løb! Smoky, løb! Så det. Yes. Ja, så kom vi så langt. Godt nok et spil, man dør i tit, synes jeg. Men nu synes hele Monika, der lige vi skulle prøve det. Selvfølgelig, hvis I kommer så langt her, så er I velkommen til at smide den et like og eventuelt abonnere til mig. Jeg kommer til at lægge lidt blandet spil op. Og hvis I har nogle idéer til, hvad man ellers kan spille og dele med jer, jamen så sig til. Hej. Ja. Vi er endt samme sted nu. Jeg kan godt fornemme det. Jeg tror, der er en, der er lidt bange. Ja, det tror jeg også. Står der Jeg i kan ikke mørket og rigtig gemmer se sig. Nej, Nå, det er derfor, der er helt mørkt, okay. Ja. Der nok. man kan se de der biting derude. Så en fakkel. Det er sådan set det, jeg kan se. Det er gå dårligt, det her spil. Ja. Ja, hej. Det her spil her, ikke også? Men det er jo ofte her i Plasmofobia. Hvorfor er I blevet grønne alle sammen? I er blevet grønne alle sammen. Fordi jeg skal være doody-doo. Puha.
Here we go again. Jeg synes godt nok, det er svært der. Er du enig, Smokey? Jamen, det var da ofte her hjemme, gør i Phasmophobia. Hvor er vores ting nu? De er væk. Nej, se lidt løgn. Hvad? Vi skal rende i mørke nu. I hvert fald. Vores ting skulle da have været her. Ja, det kunne være der. Kan vi ikke bare lige dø til det monster der? Så vi kommer i live med os ting. Det tror jeg ikke, vi gør. Det der åndssvage monster der, det kommer alligevel efter os. Jeg render det i møde. Okay, så skubber vi. Hvad laver I? Du vil ikke rende monster i møde? Jeg har heller ikke få lov til at skubbe alligevel. Okay. Okay, sådan her. Nå, så skubber jeg Ej. alligevel lidt. Vi kan selvfølgelig også bare gå derind og dø derhen. Altså, Så skubber vi. jeg ved ikke hvad det er monster. Ja, det er bare chill. Vi skal bare have det monster til at dræbe os, så vi kan få os ting, fordi at vi kan ikke leve uden os ting. Nej. Nu er vi et nyt sted. Det var hurtigt. Nå, er det derfor vi har mistet vores ting? Hvorfor? Fordi vi er et nyt sted. Så skal vi købe nye ting. Vi har heller ikke nogen penge. Vi plejer at have en 10 penge cirka. Nej, det er jo ikke et nyt sted, det må det da ikke være. Der stod bare noget andet. The Merchant. Nå, nej. Det er fordi vi ikke har skubbet vognen langt nok. Hallo? Nej. Kom monster! Jeg kan ikke se ret meget den der vej, der er bare helt sort. Nej, monster kommer ikke. Jeg kan ikke se monster. Det kan jeg heller ikke. Nu kan jeg se det, tror jeg. Nej. Den skal gerne komme og dræbe os, så vi kan få os ting igen. Det kan være, at vores ting de ligger derinde, hvor vi døde. Nej, vi har ikke gemt. Hvad er det, vi har igen? Der var vi døde. Monster kommer ikke, så vi kan Mangler godt der køre det videre. monster? Fordi, er der en, der er dernede? Prøv at lukke døren, Monika, hvis du er dernede. Men det er jeg ikke. Nå, det er dig, der står heroppe. Smokey, er du der? Prøv at lukke døren. Åh, shit. Ja, okay. Jeg bliver bare kastet med ind. Monster kommer. Ja, jeg går ind og snakker med. Ja, nej, det behøves ikke. Prøv lige åben. Prøv lige åben. Kan du åbne den lige? Jeg skal lige ind. Jeg kan jo ikke komme ind ellers. Så. Jeg har faktisk også fast på den deroppe, og så... Hvordan kommer man op? Den der. Du skal trykke E på selve trappestigen der, på stigen. Står monsterne bare stille og klor. Eller monster, du er grim. Kom her, monster. Det kan altså ikke høre os, det tror jeg altså ikke. Monster. Hallo, monster. Hallo, monster. Han er modig, ham Jesper der. Åh shit, hjælp! Der kommer noget! Du er virkelig grim, monster, ved du godt det? Jeg kan godt høre os åbenbart. Han er bare, vi skal tæt nok på den. Den er bare ikke så god til at dræbe os. Monster, du skal dræbe os. Du er virkelig grim, monster, ved du godt det? Ja, du er virkelig grim. Monster! Ej, hvor er du grim. Du er virkelig grim i dit ansigt. Det kan du ikke gøre. Går du bare ind igennem mig, hallo? Du skal da ikke bare gå fra os, hallo? Kom her. Monster, du skal dræbe mig. Hallo? Dræb mig nu. Monster. Hallo? Du kan ikke bare gå fra os. Vi kan gå hen og gå i en snublefælde. Hallo, monster. Monster. Du kan ikke bare gå fra os. Nå. Vi render bare tilbage, Smokey, og så kan vi gå ind i en snublefælde i stedet for monster er jo pænt ligeglad med os. Ja, monster, det Nu vender han sig gør rundt os og kigger ingenting. på os.
Det er venner med os åbenbart. Det er en af vores gutter, mand. Det kan bare ikke lide, når man kører, åbenbart. Nej, det kan da godt være, det er det, den reagerer på. Ja. Nå, Hvad skal vi nu ind og for have en fat i vores studiefælde? ting? Ja, lad os hente dem. Jeg tror ikke, de er derinde. Jo, det er der, vi Vi er døde jo med låst, tingene. og vi har jo ikke gemt, mens vi har mistet tingene derinde. Nå, Jeg tror ikke, vores ting er derinde. det skulle vi have gjort. Sidst vi gemte. Ja. Men ja, vi kan gå ind. Jeg har en ting. Hallo, er der nogen herinde? Jeg kan ikke se noget som helst. Er det? Er der nogen? Der var et eller andet. Der er noget. Der er noget. Hvad er det? Ja, så er jeg sådan lidt alene her. Hallo? Er der nogen? Hallo? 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 Efter der er mørkt. Hvor er I henne? Hallo? Hvor er I henne? Hallo? Hallo? Hvor er I henne? Ej, mand. Jeg tror, de er gået. Hallo? Hallo? Jeg tror bare, de er gået fra mig, eller sådan noget. Jeg kan bare ikke se et ski her. Se kasserne, men ikke andet. Og der er lidt lys derovre. Nå, prøv at se, om vi kan gøre et eller andet. Oh, fuck. Nu er hun samme sted, som jeg var, tror jeg. Nå, der er smukke, hej. der du Ja. der. Jeg faldt 3 etager ned, eller sådan noget, så det ud til. Ja, okay. Så er det bare Monika, der mangler at dø. Hun er Ja. den sidste. Jeg tror, hun er gået i stå. Ja, det... Hun skal bare begå selvmord. det er en lang gang. Shit, mand. Det var, jeg tror også, det er der. Ja. Kunne jeg se. Shit. Så skal vi så lige have jer til at vælge jeres rigtige karakter igen, og så prøver vi igen. Eller så går vi helt ud for load game, fordi ellers er det irriterende, så vi kan jo ikke spille uden os ting. Det er i hvert fald... Det er i hvert fald svært at se vores ting. Ting bare var Det... Ja. Ja, det er svært at se den. Jeg er slet ikke. Nu er den der gemmezone, der er heller ikke her. Hvad for en? Den der til at gemme med. Jo, den er der foran. Welcome to my You can't be boring. You can't be boring that much. Hov. Okay. Ikke. Nå. Ja, spillet siger, det kører. Ja. Det var da fuldstændig åndssvagt. Det gør det også. Ja, nu? Så skal jeg bare lige sørge for, at den gider at dele spillet. Det gad den godt. Det var godt. Perfekt. Ja. Nå. Jamen, jeg har trykket. Jeg kan også godt høre dig nu. Yep. Kan du høre mig, eller hvad? Ja, ja. Okay. Men jeg havde trykket tilslut, inden du sendte den. Nå, ja okay. Så putter det virke nu. Du. Så
prøver vi igen, chat. To the trumpets, Jeg har Daryl! ikke set før de er inde. I får ikke lov til at se en disse af det. Okay. Det er her ikke. Vi har ikke vores ting mere. Welcome to thank Skal vide om det hvis man er død flere gange. Seriøst? Is that all? Vi har fået nogle penge tilbage, så vi kunne købe nogle fakler. Dead Her. to me. Der er en fakkel til en eller anden. Her er Smokey. Og jeg har en fakkel. Nå, så er det bare Monika, der mangler. Her Monika, der er en fakkel. Lige der. Så har vi alle sammen en fakkel. Jeg tror ikke det er fint nok, at vi kan leve på fakler. Så må vi skifte Det burde være okay. tændt faklerne. Ja. Men så skal vi jo gå sammen. Ja, selvfølgelig, det bliver vi nødt til. Vi vil også godt bare lade være med at dø, ikke også? Hva? Ja, vi skal ikke dø, det er åndssvagt. Jeg er begyndt at køre. Jeg hjælper ham. Jeg hjælper. Jeg hjælper med at skubbe her. Så kan hun holde øje med monster imens. Jamen monster, det gør os ikke noget. Og så er du sats på det her? Nu har vi da stået og glået lige ind i øjnene, og det er gået igennem os, og det er pisse ligeglade med Er du os. sats på det? Ja, det satte jeg alle vores minus 10 penge på. Du satser minus 10 penge på monster, ikke gør os noget. Ja. Hvad sagde du, Monika? At den smadrer port. Jeg kan næsten ikke høre dig, du er alt for langt væk. Smadrer porten. Har du ikke skruet os op ind i spillet? Jo. Hmm. Jeg kan tydeligt høre dig, Smokey. Jeg kan ikke rigtig høre Monika. Prøv lige at sige noget igen, Monika. Ja. Er det fordi... Prøv at sige noget nu. Ja. Ja, okay, nu er det tydeligt at høre. Jeg kan tydeligt høre hende. Ja, nu er du meget lav, når du er dernede, Smokey. Nå, okay. Mystisk. Hvad er vi her nu? Smokey, bare kom op. Jeg tror godt, vi kan køre det sidste stykke. Der kom der en tekst op. Nej. Det er der også lige derovre. Åh shit, monster kommer. Jeg har lukket døren. Stop skib. Det er ham, det er Smokey, der står og gør det. Ja, Nej, men- Smokey. Monster kommer ikke. Vi skal op til kirken. Den er heroppe. Jo, det gør. Smokey, vi skal op til kirken. Du skal Monster til kommer. MG. Ja, det var godt. Ja, ja, det ved jeg godt. Hun står dernede. Helt alene, mutter så forladt. Det skal hun bare have lov til. Det skal jeg sige ikke noget af. Nej, hun er med. Hvorfor kan jeg ikke... Jeg har stået min væk, så kan den holde lidt... Sådan der. Meget bare mørkt herinde. Ja. Må jeg gerne tage en træk? Spændende alle de ting, der ligger her. Jeg kan bare ikke tage dem. Vi så har en backup-bakke. Jeg ved ikke, hvor Smokey er gået hen. Lige pludselig så går han spark. Lige her. Vi skal bare se, om vi kan finde... Jeg er lige her. Jamen, jeg skal også passe på fælder. Ja, ja. Hvad er det? Det er bierne, tror jeg. Der er en fælde herinde, siger jeg bare lige. Ja, det kan jeg godt se. Smokey, nu skal du ikke gå på fælden. Jeg skal prøve at lade være. Lad venligst være med det. Der er en, der sidder. Ej, hvor hyggeligt. Ej, Lige der. hvor spook. Goddag. Hun er uhøflig, hun gider ikke svare. Jeg kan ikke gå først, jeg har ingen fakkel frem. Jamen, jeg blev spærret. Nå. Jeg har den bare til at tænde de andre fakler. Åh nej. Der. Hvordan gør man det? Så har du tændt den op ad den. Sådan der. Ah, Hvorfor er der ingen ting herinde? Jeg synes, vi står meget stille. Der kan vi ikke komme ind. Ej, der hvorfor sidder bruger I også begge en. to jeres fakler? Ja, men
det er fordi, jeg synes, vi står meget stille. En fakkel? Der er en fakkel. Yes. Det er da dumt, de bruger begge jeres fakler. Prøv lige at se, hvad der er derinde. Hvor klamt. Ah, Smukket, det er dumt, men der er en fakkel her, du kan tænde på. For lige når vi er ved en fakkel, så kan du godt. ja. Åh nej. Jeg løb. Luk døren, luk døren. Jeg har lukket. Det er godt. Jeg ved, om han overlevede. Ja, det gjorde han ikke. Nå, du er også død, Monika. Hvad er det for noget, men det er jo hele tiden. Åh, Åh, Hvorfor bruger I begge to jeres fakler? Jesus. Ej, oh my god. Hørte du det, Smokey? Ja. Helt ærligt. Hvad var det, mand? Den lignede dig, Smokey, men så havde den sådan et eller andet i hovedet. Det er nok fordi, den havde Det spist skete mig. med Smokey, der hvor den hørte mig jo. Eller nej, hvor han hørte mig. Så det var det samme, der skete med Smokey der. Mm. Ja. Det var da faldt der. Så hvis jeg trykker start nu, så mister alt igen. To the trumpet, Daryl. Det her spil, det er jo mega svært. Altså, jeg har glemt at tage min pulsmåler på, kan jeg da godt fornemme. Det er ikke så smart. Hvem gemme? Mig. Jamen, vores ting var her jo ikke. Jamen, vi har ikke fået vores ting endnu. Vi har stadig 20 kroner. Vi har. Vi har fælles budget, Smokey. Ja, vi har stadig 20 Vi penge. planlægger os madbudget og sådan noget. Nej, du har ikke. Vi har. Ja, jeg siger også, vi har stadig 20 penge. Nå, jeg troede, du sagde, du havde. Jamen, jeg har også. Du skal ikke bare snoller den op. Dig har også. Monika har også. Siger du til mig, og så køber hun med en. Hallo, du skal ikke bare snoller os penge op. Anna, vi har ikke flere penge, Smokey. Det gjorde du da lige før. Så Smokey, købte du kan du godt købe en da fakkel. til os alle sammen. Nej, vi har 0. Så er vi i minus 20. Nej, minus 10. Det kan vi godt. Nej, minus 10. Ja, You're in debt sådan her. to me now. Smokey, du har snollet os penge op nu. Helt ærligt. Nå, skal vi se, om det lykkes den her gang. Det er kraft med ikke passe, ja. Ja, Så dårlige er vi. så er det sgu nok. ikke. Det er fordi, der er et eller andet åndssvagt monster, der dræber os. Så burde det kunne gå. Hvorfor minus 20? Smokey, har du købt 2 fakler? Ja, Hvorfor? så dobbelt op på lys. Nå ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Kan vi gå med i minus? Vi alle sammen har dobbeltfakler, det kunne være smart. Dobbelt op på fakkel. Så kan jeg stå heroppe. Kom så, skub for helvede, vi skal fremad. Kom så. Læg kræfterne i. De ting, du har på, så kan du jo ikke have ting, som du kan sælge. Så skal jeg nok holde øje med monster. Nå ja, det er rigtigt. Men altså, hvis vi havde 2 fakler, kunne vi alle sammen frække 3 ting med ud. Hver. Det er så 9 ting. Og så kan vi gå ind igen efter nogle flere ting. Det er rigtigt. Men jeg skal lige se, om vi kan få lov til at gå ind efter nogen. Ja, det er rigtigt. Ja, det kunne være rart at komme ind. Ja, du skal gerne helt ind. Ikke bare halv. Ah, Skid i puden, skat. Ja, jeg kom så ind. okay. Det ligner stadig, der rykker hjulspænd. Ferrari. Ja, det ligner, den rykker hjulspænd, når man kigger på hjulet. V12. Så er det bare rundt. Ja, lige præcis, det er det der. Nej, hvor tager det lang tid der. En V12 med 5 karburatorer, det giver ikke nogen mening. Monsteret kommer. Så er det. Ja, det kan jeg se. Er vi der ikke endnu? Næsten. Skal lige lidt længere.
Glem det. Ja, smut det. Så er det bare lurt. Altså monster. Så har Smokey sådan en fakkel til at tænde lys med. Ja, Jeg har brændt den. hvad for en? Hvad var det, så var sjovt? Du havde en, hvad hedder det, hvad hedder det nu? Det ved jeg ikke. Sådan en, bikup. Ah, det var hyggeligt, det har jeg altid drømt om. Det er synd, jeg glemte pulsmåleren. Ja, nå, Men det må jeg huske. jeg sad fast. Ej, lad være. Nu kom den der lyd der igen. Så lige om lidt, så kommer der et monster. Dumme ting. Jeg kan tænde her. Ja, det var godt. Nøjeren. Lige om lidt, så kommer det der åndssvagt monster igen og dræber. Ja, bare luk bøtten. Lukker bare Så lukker bøtten, mand. bare bøtten, mand. Der er ingenting her. Der er bare ingenting herinde. Eller hvad? Jeg kan godt lide det bare sådan nogle gange her. Hvorfor bliver den lukket igen? Jeg tog skuespilmer. Garanteret. Okay, sig til, så løber jeg. Gå nu væk. Der er vipse. Ja, ja. Hey, jeg har fundet nogle ting. Jeg har fået en krystal. Så går vi lige ud med den. Så kan vi altid køre et godt stykke. Smokey? Chok. Ja. Hallo? Nå, der kommer I. Smokey? Nå, den der... Hvorfor har du diamanten på dig? Det er den brugte diamant, der ikke er mere i. Jamen, der er stadigvæk lidt tilbage i. Nå. Den må du Okay. ikke miste. Nej. Vi kan også godt sælge den, når det er. Lad os se, om vi Okay. kan finde nye ting herinde. Fedt. Ja, vi kan lige fylde op. Det kunne være rart i hvert fald. Vi
lukkede døren. Der er gravsten herinde. Ja tak. Hvorfor kan jeg ikke tænde det? Værsgo, Jesper. Hvad for en? Nu kunne jeg. Hey der. Nå, jeg kan lige fylde op her. Ja. Jeg tror vi skal ind ad den anden dør herinde. Der er altså også noget her. Hvor? Nej. Nej, jeg tror vi skal ind ad den anden dør derude. Den der. Hov. Den der er herhen. Det er også den, der åbner sig selv. Ja. Der er en snublefælde, jeg siger det bare. Altså hvorfor er døren den altid lukker? Jeg har altså ikke noget lys. Hallo. Ja. Hallo. Det var godt, der var I en går fakkel. bare. Undskyld. Ja, jeg kan godt høre dig, men jeg vil bare lige finde en fakkel, eller så var min også go, Monika. Ah! Hvorfor lukke den igen? Ej, nej, nej. Okay. Jeg mangler snart en fakkel at tænde på. Der. Så kan du tænde. Ja. Hvad skal Bare vi åndssvagt. tilbage nu? Bare også, fordi I bruger jeres begge to Det på samme tid. ender bare det her. Ja. Så skal vi bare tilbage igen. Der er ikke mere herinde. Vi har været alle steder. Okay, så tror jeg, der kommer en snublefælde. Ja, pas på hullet, Smokey. Vi skal over broen. Sådan der. Så går vi sådan lige lidt i mørke. Pas på snublefælden. Ja. Jeg kan ikke gå derhen på den ene side. Så. Var der døre her eller noget? Nogle ting? Nej, det er ikke. Der er et lys. Hvordan? Jamen, jeg går også. Man kan desværre ikke tage den. Så nå. Og vi fik jo også en diamant herinde, den giver jo brændstof, og det er jo smart. Ja, den er sat i. Ja, og jeg tænker så, at vi bruger lige den gamle først, så vi får den. Og så skal vi over og have solgt de her ting, der ligger på hånden. Ja. Så skal vi have vendt Ferrarien. Ja, vi er tilbage igen. Man kan ikke vende den. Vi skal videre. Der er kun lige ud. Nå. Jamen, så er vi nødt til Jeg at... håber, der kommer butik. Ja. Sluk den. Nej, jeg har ikke skiftet den endnu. Så vil du sætte den gamle i igen. Ja, vi skal jo lige tømme den gamle. Sådan der. Så er det bare at køre. Monster! Well, monster. Monster kommer tættere. Prøv lige at stoppe. Den går ud lige om lidt. Ja, og så kommer monsteret. Så skifter vi bare inden. Ja, det er rigtigt. Den kan jo ikke rende hurtigere end os. Tror du ikke? Nej, det kan den ikke. Så, skift. Nu kommer Ja. monsteret. Så. Og det kan den så godt.
gør os jo ikke noget. Du står bare og glor på os. Skrid med dig, du er dum, du er grim. Du er ret smuk. Det gjorde den faktisk ikke. Det gjorde ingenting. Han var åndssvagt. Farvel. Hvor er den der butik der? Der ligger en. Okay. Bliv ved med at gå. Og så kan Ja. vi gemme inden. Nej, når vi har fået solgt tingene, så gemmer vi ikke også. Jo, det Ja. gør vi. Hvis der er sådan en gemmer. En mission, der i hvert fald er lykkes. Stop! Bare stop. Stop. Bare stop. Jeg har trykket så. Det har jeg også. Husk tingene. Dem har han. Welcome to my shop. Så må vi bare sælge indstillelsen. Der er altså flere ting, der er usmukke. 2 ting mere. Nå. Jeg troede ikke, vi havde så mange ting. Cool. Det er der min sanden også. Ja, 40 plus nu. Hvorfor står der en nynner? Ja, okay, nu nævnte jeg også, fordi det kunne jeg. Jeg prøver selv med... Ja. Ja, selv. Jeg ved ikke, hvordan man sælger. Bare sørg for, at ikke have en fakkel i hånden. Kan jeg ikke? Hvorfor skal vi ikke sælge? Vi må ikke have en fakkel i hånden, så kommer vi til at sælge den. Det har jeg. Skal vi seriøst vente på, at han gør det? Nå, selv. Nå. Der var en pose penge. Det var dejligt. 70 Vi penge. har 70 nu. Vi kan købe en olielamp. Vi skal da ikke bare spilde vores penge. Jamen altså, så... Vi har en olielamp, du ved. Sådan, vi kan spare på fakleren. Det gør I ikke alligevel. Nej, det er rigtigt. Vi mister den jo alligevel, så kan vi lige så godt bruge fakleren. Ja. Og dem misbruger I jo alligevel. Fakleren? Ja. Ej, man kan sætte navneskilt på hinanden. Nej, det er nok, der er en, der har en fakkel. Det er misbrug penge. Hvad? Det er nok, der er en, der har en fakkel. Jesper, du kan tage et spyd, så kan du beskytte os. Du Jamen- går alligevel først. Okay. Lad mig forklare. Det var en god den idé. ikke også, Smokey. Der var... Smokey, nu hører du. Der hvor jeg ikke havde fakkel frem, ikke også? Der var ingen, der gik. Jeg ved ikke, hvem af jer, der havde fakkel, men den person, der havde faklen, ville blive bagved, og det hjælper jo ikke. Det er jo den med faklen, der går forrest. Ja, Ellers så kan man jo ikke se noget. Det Ja, er derfor, jeg blev nødt til at tage faklen frem og gå. ja. Jeg har fundet din hat. Ja, jeg gider ikke bruge penge på. Jesper-hat. 50. Det er jo yes, så. Det er med Men, T. men du kan købe et spyd til en 50 penge. Ja, men spørgsmålet er, om det overhovedet gør noget mod væsenet. Selvfølgelig gør det det. Tror du det? Ja. Hvis spydet faktisk reelt virker, så kan vi faktisk dræbe et væsen, og så Ja, se det, med der er derinde. det er jo det, vi har brug for at klare os. Ja, det er rigtigt, fordi hver gang vi kommer derind, så dør vi. Hvor Monika, hvad siger hun til ideen? Monika, Hun kommer der. Monika, vi har en idé. Jeg kan høre Ja. monster. Der er stor en der. Den er de der. den gør jo ikke noget. Pas på med at tro den, fordi dør du, så skal vi til at bruge penge på det lort. Det koster penge at genopleve. Monika, hvad siger du til, at vi køber et spyd, så vi kan stikke monsteret ned, der er derinde? Okay. Okay. Vil du have at købe et spyd, Smokey? Nej, det gør du. Det er dig, der går først. Okay. No way.
Han er ikke rigtig klog. Du skal ikke være bange for mig. Helt Jeg kaster ærlig. ikke et spyd. Jeg kaster ikke et spyd på dig, Monika. Undskyld. Du skal ikke være bange for mig. Vil du rende hen i bilen efter et kridt, så kan vi lige gætte, om det var ham her igen. Okay. Et stykke kalk. Ej, det var da godt, jeg fik et spyd. Ja. Så må hun heller lige få tegnet mit hoved op Du igen. kan bare tegne den her pentagram herop. Så smider jeg ham Ja, på. men har du en mand? Okay. Jesus Jesper. Ej, men du kunne da godt kunne genopleve ham, bare ved at kaste ham på. Hvordan skal jeg gøre det? Du skal bare tegne det op. Med kridte, så sætter du den ned, og så tegner du det op. Okay. Sådan der. Og så skal du bare tegne den. Perfekt. Selvfølgelig skal du så tegne den helt op, fordi det der, det er ikke nok til at genopleve ham. Ham her, han skal bruge meget. For hans livsenergi, ja, den kræver rigtig mange ressourcer, så vi skal virkelig have fået noget ud af den stjerne der. En flot ring, du laver. Nej, prøv lige vent. Er det overhovedet sikkert, at vi vil have ham i live igen? Jeg tror ikke, vi klarer bedre uden ham. Skal vi ikke overveje det? Ja, vi skal vise dem. Okay. Vi skal vise dem vores værd. Nej, vi skal heller ikke svigte en kammerat i noget. Så vi laver ikke noget. Så det Ja, bliver mere det penge til os. Skal vi... Det ser vi på. Vi tager som det Flere penge kommer. til os, hvis vi svigter ham. Du skal tegne det sidste. Egentlig ikke, fordi vi er fælles med alle pengene. Han er ikke rigtig klog. Ja, okay, den virker der. Ja, han brænder op. Hej. Du er i live igen. Ja, tak. Det gjorde ikke for ondt der med spyd. Nej, ikke igen. Jeg skal ikke trykke på den. Hold kæft, hvor er han dum. Det er fordi, jeg er vant til, at man kan stikke med et spyd, men jeg kaster det. Hvor er han blevet af? Ej. Ja, nu er jeg helt væk, jo. Okay. Er han helt død nu? Er han helt død nu? Nej, men for dævlen, så må vi jo leve uden ham. Nej, lad os lige købe en maske til ham. Hold kæft, hvor er han dum. Okay, nu er jeg helt sikker på, at vi ikke hjælper noget. Nu er vi bare til besvær. Det lyder sjovt. Det gør vi. Jeg er da klar til at give en ordentlig suger. Jeg har ikke et spyd frem længere. Goddag. Jeg håber ikke, du kan huske, hvad der skete. Det kan man jo selvfølgelig ikke. Du har lige været død. Så der var et monster, der kom bag ved dig, og så stak en gren igennem dig. Og monster, det er så ham der. Ham der, de der. Nej, det er ikke mig. Nej. Ja, jeg er helt enig, Monika. Nej. Hvad siger du, Monika? Jeg gemte. Det må vi hellere gøre. Smokey, jeg har en fakkel til dig. Skål. Ej, nu er vi 10 minus. Altså, hvad? Nej, der ligger en fakkel der. Der er Smokey. Lækkert. Jeg har fundet en fakkel, Monika. Hallo, det er mig, der er guitaren. Jeg har guitaren. Det var fedt. Fedt, der bare ligger sådan en fakkel. Jeg brændte nemlig op. Nu er monster Gav der dig. igen. For jeg har gemt den til dig. Du døde af det monster der, så gemte jeg din fakkel. Fordi jeg vil være sød for monster. Jeg kan ikke engang se monster. Hvor monster er henne? Er monster lige der? Nå, der. Hej. Jeg står bare og kigger. Hvad skal vi kalde ham? Hvad skal vi kalde ham? Bjarne? Nu hedder spillet jo Pilgrim, så det kan være en grim. Nå ja, det kan være en pil. Det er en grim en. Det er en rigtig grim en. Ja. Det er jeg godt nok. Hvor blev Monika nu af? Ej, ups. Nu igen. Åh, helvede.
Den virkede. Jeg troede ikke, den virkede. Goddammit. Oh my god. Ja, det gør du. Faklen er done. Nej, spydet. Nej. Nå, jamen, ved du hvad, hvad med det der? Det. Det er mig. Så du, jeg blev jagtet af en ikke Smokey? Nej, men jeg så du kaste spyd på. Ja, jeg har dræbt ham Var igen. det godt. Men denne gang var han ikke Smokey. Hvorfor var han ikke det? For jeg sagde, at han skulle sige mit navn, og det gjorde han ikke. Så siger han bare, jeg står bare og kigger på den. Og siger, den er ikke grim. Vi kan kalde den pilgrim. Og hver gang jeg sagde, at han skulle sige mit navn, så siger han et eller andet nu. Vi skal finde hans lig, så genopliver ham. Det var fordi, han gik i en snublefælde over, så blev han til et eller andet også med monster, tror jeg. Et eller andet, der kommer og så lader som om det er Smokey, åbenbart. Ja, Ja. prøv at komme med. Den var herovre et eller andet sted. Vi skal ikke gemme. Monika, du gemmer ikke. Vi har jo gemt. Ja, Jeg kan men- ikke se noget. Men det var inden. Jeg kan ikke engang tænde faklen, hvor vi har ingen ild her. Men han gik herover i en eller anden snublefælde herover et eller andet sted. Hvor er den henne? Ja, på den anden side det der. Det var herover et eller andet sted. I der, jeg kan se den. Ja. Ja. Det ved jeg ikke. Nå, den der. Se noget. Bag ved stenen. Ja, den sten, du lige har gået rundt om. Ja. Det er ved bakke det her. Nu går du længere og længere væk. Jesus Jesper. Og du giver mig bare ryggen med kolde skuldre, og så griner der du bare. Fucking JP, hallo. Ja? Du Kom skal ikke herhen. Nej. Så jeg tager spyd hjem dig næste gang jeg får fat i et spyd. Prøv lige. Jamen, Nå, der. kom så. Ja, jeg er på vej. Jeg kan ikke se noget. Er det den der, eller hvad? Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se... Ja, den der! Det var der, han døde, men hans lige er her ikke, eller hvad? Nej. Jeg tror også, du kastede spyd på ham. Det gjorde han også, det siger vi bare. Godt Jesper. Det er en god idé. Du dræber 2 gange, hvorfor skulle du ikke også gøre det 3. gang? Helt ærligt, jeg troede sgu, den virkede den der. Jeg troede bare, det var sådan en, man kunne kigge på. Man skal gøre noget ved, så man kan finde ud af, hvordan de fungerer. Man kan stoppe dem i at deaktivere dem. Så ved vi det. Man skal ikke lege med tingene her. Så det. Ja, vi stopper her, stream.